Sådan skal du sige ind i kaldet. Luft og vibrationen. Min far har jo altid haft mig ude, for jeg var helt lille pige. Vi er meget tætte på hinanden. Det betyder også nu, at jeg er jo alene med drengene. Så det er super rart, at jeg har min far. Den lyd skal man kunne, for så kan man nemlig sige som grågåsen. Man bruger jo nogle kald for at simulere grågåsen eller canadagåsen, alle gæstnes og andens også lyde for at kalde dem til. Hvad siger moren til børnene? Hvad siger ungerne til moren? Du kan ikke bare puste ind i det, så siger den bare som et almindeligt nytårsord. Bip, bip, bip. Ja, Gabriel er ret dygtig til det. der er den. Perfekt, det er standardlyden, jottelyden. Folk synes jo, det er lidt tosset, at man lyder som et eller andet grimt, fordi grågåsen har ikke en særlig pæn lyd. Det kræver samme øvelse og samme tid at lægge i det, som det gør, hvis du skal lære trompeten. Det er det samme, det er et instrument, vi lærer at spille. Det er godt, det der. Det er hårdt nogle gange at være mor, men mine drenge, de følger med mig i mit liv. Og det på en eller anden måde, så fungerer det bare. Du bliver et med naturen, men det er ikke dig, det handler om. Du skal jo forsvinde fuldstændig, for at kunne blive en del af det, du er i. Det er jo det der med at sætte sig selv lidt til side og have også tålmodighed. Det kræver ufattelig meget tålmodighed. Og forståelse af andre, kan man sige. Jeg ved, at mine drenge får noget, som jeg tror på er rigtig sundt, og det gør mig glad.